Tak for det. Borgerløn, så er jeg lige smule på udebane i virkeligheden, fordi at det er ikke sådan, at jeg har lavet grundforskning i borgerløn over de sidste mange år, og har nogle faste synspunkter og nogle faste holdepunkter omkring det, så det er for min dels vedkommende ligesom at være at tænke lidt ind i et nyt emne. Det jeg har gjort, det er at prøve at se lidt fremtidsorienteret på det. Hvad er det for et samfund, som vi formentlig kommer til at skulle leve i? Og hvordan kan en borgerløn eventuelt passes ind i det? Så hvad er borgerløn? Hvad er forudsætningerne? Og så er der nogle konsekvenser. Og det er blevet bedt om at tale derop. Det er primært med udgangspunkt i et virksomhedsperspektiv. Konteksten. Det er, så vidt jeg kan forstå, alle har ret til en beskeden borgerløn i en kortere og længere periode, finansieres af fælleskassen og tildeles uden forudsætninger. Bureaukratiet og kontrolsystemerne, de kan simpelthen begrænses til et minimum. Borgerløn er, så vidt jeg kan forstå, noget andet end passiv forsørgelse. Det er for ingenting, jeg siger fælleskassen. Jeg skriver ikke skattesystemet. Fordi fælleskassen er et lidt mere emotionelt begreb, skattefællesskabet er. Nordmændene, de bruger faktisk begrebet fælleskassen. Og her har vi altså at gøre med noget, synes jeg, hvor der er nogen, som lægger noget i fælleskassen, og der er nogen, der forbruger noget af fælleskassen. Og spørgsmålet er for mig, at den senere forbindelse også, at vi sikrer os, at vi har de rigtige forudsætninger, og at vi har de rigtige balancer, for at de her ting, de også vil være holdbare på den lange sigt. Så vidt jeg har forstået, så kunne en borgerløn jo sagtens ligesom komme til at blive et realistisk scenarie, hvis det er sådan, at vi for alvor får mindre arbejde i landet. Mindre arbejde er jo sådan set det, der gør sig igen i øjeblikket. Der er jo faktisk fuldt tryk på det hele, og stort set alle, der kan være beskæftiget, er beskæftiget. Men vi kan jo sagtens komme i en situation i løbet af 5-10 år, hvor automatiseringen, robotiseringen, kunstig intelligens og globaliseringen i virkeligheden betyder, at den mængde arbejde, som vi har at udføre, at den kommer til at være meget mindre. Og hvorfor kunne det så være interessant at overveje noget borgerløs initiativ i den forbindelse? Ja, det kunne det jo. Selvfølgelig for at opretholde et købedygtigt publikum, et købedygtigt forbrugermarked, for at have en eller anden ligeligheds- eller ligeværdsnorm i samfundsøkonomien, og for at skabe et værdigt liv for alle. Så er nogle synspunkter og nogle holdninger omkring dette. Og det tager faktisk udgangspunkt i, at jeg tror, at der bliver nødt til at være nogle forudsætninger for, at man kan lave et holdbart system. Altså lave et system med regler og lave et system med magt er sådan set ikke særlig interessant. Det er mere interessant, hvis det er sådan, at vi som samfund synes, at vi laver og udvikler noget, som er naturligt, som er fornuftigt og som binder enderne sammen. Og derfor mener jeg, at for at være en del af målgruppen for at modtage borgerløn, så bør der være nogle forudsætninger. Og de forudsætninger, jeg har her, det kan man så sige, at det er måske i virkeligheden nogle forudsætninger, som burde gælde i fremtiden for alle danskere. Fordi jeg synes, i relation til borgerløn, men også i relation til at være dansker, at der er der efterhånden brug for, at vi arbejder med vores egen nationale og individuelle udvikling. Jeg mener i realiteten, at vi alle sammen har brug for at træne i samfundssind, i solidaritet, i fællesskab, og hvad det er, der laver en stærk nation og et stærkt land. Det er egentlig ikke helt håbløst at tænke på, hvordan overledes, at vi som nation kunne tage et par dages kurser og ligesom arbejde lidt med os selv, vores egen forståelse af vores egen rolle, vores egen medvirken i det her samfund. Jeg synes også, det kunne være relevant at sige, at danskere, i hvert fald som er potentielle til at være på borgerløbsordningen, men i virkeligheden også alle danskere, skulle sådan set coaches lidt i borgerånd, i frivillighed og initiativpligt. Altså, at man har en rolle eller anden del at spille med de ressourcer, man har, og vi har alle sammen et eller andet at lægge ind i det fælles samfund. Jeg synes faktisk også, at det har brug for, at vi i høj grad træner i at bære vores individuelle, vores personlige ansvar og vores sådan almene ansvarlighed. Og så ikke mindst i forhold til, hvis man er på borgerlønsmodellen, mener jeg, at der er brug for, at man også går til eksamen i livsmål. Altså, hvad er det i virkeligheden, man kæmper for? Hvad er det, man brænder for? Hvad er det, man vil? Hvad er det, man vil skabe? Hvad er det, der gør, der skaber livet for så vidt? Og der bør man, mener jeg, jo alle sammen, have en mening med sin egen
skabt, forstået på den måde, at man jo sådan set er til stede i verden for at gøre en eller anden nytte, eller for at gøre en eller anden forskel. Om man laver nytte, fordi man er på det professionelle virksomhedsarbejdsmarked, eller man laver nytte på anden vis. Det er jo så det, man kan sige, at den her efterløns, eller hvad hedder borgerlønsmodel, den ligger op til en mere fleksibel og en mere omskiftende grænsedragning imellem flere forskellige sektorer. Hvis jeg så forsøger at se på det her med udgangspunkt i et virksomhedsperspektiv, og hvad ville jeg have tænkt om det her, hvis jeg var stadigvæk direktør for Irma, så ville jeg faktisk tro, at jeg ville være overvejende positivt forstået på den måde, at den fleksibilitet, der ligger op til, at man ligesom i perioder kan gå på uddannelse, gå på udvikling, i perioder kan blive inspireret, i perioder kan lave andre ting, end at gå på arbejde fra kl. 10 til kl. 18. Det tror jeg rent faktisk, at det ville kunne være medvirkende til at skabe et arbejdsmarked og et arbejdskraftsmarked, som vi som virksomheder i virkeligheden vil synes, at det vil være rigtig attraktivt, hvis det sådan er flere, det mere strukturerede, arbejder med deres egen personlige udvikling og bygger nogle nye kompetencer, som man skal bruge ind i fremtiden. I den fremtid, som kan være bredere robotisering, digitalisering, globalisering, kunstig intelligens med videre, som jeg talte om. Jeg tror sådan set, at der kunne komme langt mere energi ud af at have et samfund, som er bygget op omkring noget naturligt, i stedet for noget kontrolagtigt. Jeg tror, at ved at skabe det, der gør, at den enkelte person, den enkelte individ i større grad ligesom kan tage nogle forskellige faser i sit liv, at det vil komme til på i et virksomhedsperspektiv at være ganske nyttigt og ganske gunstigt. Hvis man tager det i et lederperspektiv, så tror jeg, at det vil blive sådan, at det er de ansatte, der går på arbejde i klassisk forstand, at de vil være mere motiverede, fordi at de, der ikke er motiverede, vil i højere grad lave noget andet. Det vil altså sige, at vi får i virkeligheden en grænsedragning imellem de, som synes, at det her det er fedt og festligt og fantastisk, kontra de, som i virkeligheden hellere ser sig selv og deres egen tidsforbrug anvendt på en anden måde. Det tror jeg dybest set, at det i samfundet kan komme til at skabe mere mening. Altså, at man har i højere grad muligheden for at tage ejerskabet og tage ansvar og tage beslutningen for de ting, som man som egen person ligesom primært eller lægger mest vægt på. I et medarbejderperspektiv synes jeg sådan set også, at det er gunstigt her, at man skaber et alternativ til at trælle rundt i nogle systemer og nogle sammenhænge, hvor man i virkeligheden får for dårligt liv ud af det, fordi der er for dårlig ledelse. Nu er medlem af regeringens ledelseskommission og i almindelighed meget optaget af ledelse, og der bliver præsteret rigtig meget god ledelse i Danmark, ingen tvivl om det. Men der bliver også præsteret rigtig meget dårlig ledelse. Og det kunne betyde, at hvis vi i højere grad faktisk får skabt en fjerde sektor, altså en produktiv, reproduktiv sektor i en eller anden lidt uformelig kombination, at der vil være en chance for, at man i højere grad vil opleve det som et reelt alternativ i en periode, eller i hvert fald at vælge at gå væk fra det ledelse, der er for dårligt. Det er jo totalt set i samfundet faktisk en god ting, fordi det vil betyde, at dårlige ledere vil få hård konkurrence, og det vil i sig selv være en fantastisk god ting, hvis det er sådan, at dårlige ledere har svært ved at fastholde de, der skal arbejde der, hvor de dårlige ledere de er. Det sidste, jeg vil sige, det er et samfundsperspektiv, hvis vi er indstillet på, og det bliver vi måske indstillet på, fordi at globaliseringstendenserne, de kan udforme sig på den måde, de vil være. Det vil være et samfund, som sandsynligvis vil være mindre materialistisk. Det vil altså sige, altså i virkeligheden, at vi lever os ind i et samfund, som er mere åndsligt og lidt mindre materialistisk, og den der nulvækstagtige model, som jeg tror, at vi under alle omstændigheder kommer til at skal forestille os, at det kommer til at blive en del af agendaen, jamen det tror jeg sådan set, hele borgerlønsperspektivet i virkeligheden passer meget godt ind i. Punktum.